Hej Leute, alle sammen. Ønsker sådan et video. I dag bliver det bare lige en, jeg har ikke set på overskriften, det virker noget specielt. Det var lige, jeg kommer til at lave en, jeg laver et 1000 special, og der har jeg tænkt mig at lave en Q&A. Og det kan være, at Penguins kommer med, så I må gerne skrive nogle spørgsmål dernede i hvert fald, i kommentaren. Vi kan besvare i hvert fald, eller jeg kan besvare på min 1000 special. Så vil jeg udvælge de bedste spørgsmål, og så vil jeg besvare dem så godt som muligt, jeg nu kan. Så hvis I skriver nogle svar ned, så, eller nogle spørgsmål hedder det, så skal jeg nok besvare dem på en video, som hedder min, som kommer til at være min 1000 special. Så det vil være super fedt, hvis jeg lige gad at gå ned og smide et spørgsmål. Det, ja, ellers kan jeg jo ikke rigtig lave videoen, så skal ned og smide nogle, kommentarer med nogle spørgsmål. Det vil være mega fedt. Så vi ses bare i næste video. Hej.